Hej! I dag vil jeg dele nogle ord, som jeg har fået åbenbaret fra Gud. Og i Bibelen, der hører vi om, hvordan at vi kan læne os op af vores bjerg, vores klippe, vores styrke, som er Gud. Og lige nu er jeg ude i et dejligt område, hvor der er en masse bjerge. Og det minder mig om det her bibelvers fra Salmernes bog. Og det er Salmernes bog, vers 121, som er: Jeg løfter mine øjne mod bjerget. Hvorfra kommer min hjælp? Min hjælp kommer fra Herren, himlens og jordens skaber. Så når det er, at vi nogle gange føler, at vi mangler hjælp, og at vi er et sted, hvor at vi ikke kan finde vejen, så baner Gud vejen for os. Og det er det, han ønsker at gøre. Vi skal bare søge og spørge, og så vil vi få. Og når vi nogle gange ikke får svar fra Gud, så kan det også være fordi, at vi ikke har bedt om syndsforladelse, ikke har ladet ham komme ind i vores liv og åbnet døren for ham til at kunne virke i vores liv. Så vi kan altid søge tilflugt hos Herren, både i de gode, jublende tider og i de svære tider, hvor han vil være hos os uanset hvad, og vil fortælle os og hjælpe os på den rette vej. For de, der er sået i grød, skal juble i glæde. Det lønner sig at kæmpe for Guds rige. Han velsignet dag, og må Gud være din klippe i dag, som du kan læne dig op af. Det beder jeg om i Jesu navn. Amen.